han har glemt et eller andet. Ja. Og dog. Han havde nogle gode vendinger med Atman. Det havde han faktisk. Det er det gør. Ja, og det var ikke sådan noget vildt voldsomt, og så var det jo tørvejr. Nej, men det andet, det var jo tørvejr. Nu er det et trin. Er det ikke en sagt? Og jeg hellere huske det indtil ligesom når jeg holder det. Ja. Du er god til et andet. Ikke? Ja, efterhånden som du tænder, så rykker du lige lidt på fødderne. Ja, og ved du hvad, det er egentlig åndssvagt. De kan bare køre over. Ja, det er sikkert. Der sker ikke noget. Det er vane, det her. Der skal jeg gå ned med at køre fødderne af. Der er nogle af de der idiotes. Ja, det er der. Har du set mine nye sko? Ude i en nye sko, der gjorde det hurtigt. Nå, bare det er på et det. Og det her er spring. Den har vendt. Nej, det ligger faktisk nogle. Ja, det var altså. Ja, 26 er afbud. 26. Og så, Ja, vi mangler også. da jeg var inde i forleden, der var der 9. Eller 9. Mathias, vil du egentlig melde op, skal køre?